Vi er fra skisport.dk taget her til Skivald i Østrig. Der bor vi i Vessendorf hos Tænker på sportspension Therese. Vessendorf, det ligger lige på den anden side af grænsen til Østrig. Kun en stenkast derfra, så det er super nemt og hurtigt at køre hertil i bil. Og så har man altså et kæmpestort skiområde at boldre sig i. Pisterne, de er lange og de er brede, og så kan man køre fra toppen til dalen på hele 21 forskellige ruter, hvor alle de kan være med i alle sværhedsgrader. Området det hænger enormt godt sammen, og selvom man skal krydse en dal ned i Brixen for at komme om til en stor del af det, så er der rullebånd og slæbelift og alle de steder, hvor det måtte være nødvendigt. Og så bliver det altså ikke nemmere for børn og voksne at være på skiferie her i Skivald. Skivald har haft en fantastisk start på sæsonen med et kæmpe snefald i december måned. Desværre så er de døjet en lille smule med varmesiden, ligesom vi har i Danmark. Det betyder altså, at nogle af bjergsiderne ser lidt grønne ud nu. Men det skal man altså ikke bekymre sig om, fordi vejrudsigten den siger masser af sne inden for de næste par dage. Så der er altså gode skiforhold, der venter, hvis man skal på skiferie her til Vessendorf eller Skivald.